har YouTube i dag været vist dig, hvordan man får en bucket server, og man port forwarder. Så det er rent faktisk ret nemt begge dele. Så først går vi ind på vores internet. Du kan på bucket.org. Vi tager herude i siden, så tager vi det nyeste anbefalede build. Klikker vi på download, og vi vil gerne gemme den. Så går vi ud på skrivebordet imens. Så ser vi ny mappe. Jeg vil kalde min bucket test server. Bare lige for. Og så er der jo forskellige måder, du kan få den ud. Det afhænger af, hvad for en internetbrowser eller hvad du nu bruger. Men så har vi brugt det der, og så er det du gør. Du siger ny. Så laver du en tekstdokument, og du skal endelig ikke køre den der på noget tidspunkt rent faktisk. Og jeg vil bare kalde min start bucket server .bat. Det er vigtigt, .bat. Og ja, jeg vil gerne ændre filtypen. Og så højreklikker man og siger rediger. Og så sætter jeg den tekst ind nu. Og bare rolig, den vil være profilen til videoen. Så siger jeg filer, gem som. Vigtigt at sige alle filer. Sig der, sig gem. Jeg vil gerne erstatte den fil, der allerede er. Og så starter vi den her. Som I kan se, så vil der stå en masse info med, at wiring fil blev ikke fundet og alt muligt. Men det er simpelthen bare fordi, at den er ved at lave filerne. Så lige nu er den ved at lave spawn arena for Nether. Fordi at i de nye updates, der kan Nether jo godt fungere i multiplayer, så bare hvis du ved det. Bare så du ved det, hvis du har spillet på de gamle updates. Fordi der har det ikke virket i multiplayer Nether. Okay, så gør vi det, at lige nu, der vil vi skrive stop. Så lukker serveren. Det er det bedste at gøre, i stedet for at klikke kryds. Så vil den save og det hele. Så det vi gør nu, er at vi går ind under server properties. Og fordi vi ikke gider at køre over Hamachi, så går vi ind under cmd, skriver det ned, og så åbner den. Og så skriver vi ipconfig, en forkortelse for IP configuration. Klikker enter, ruller op, helt herop. Og jeg tror lige jeg skal skifte net, fordi at de fleste router kan klare det, men tilfældigvis lige præcis ikke min ene router. Så vil jeg lige skifte net over til mit anden, og så hvis vi skriver det IP configuration, kan bare godt lige sige det. Så hvis vi kan se standard gateway 192.168.1.1. Så det vi gør er, vi går ind her, lukker den der, skriver vi 192.168.1.1. Så trykker vi enter. Fordi jeg har en TDC router, så kommer vi tilfældigvis ind på en TDC hjemmeside, som ikke er tilfældigvis, det er bare ironi. Og de fleste, stort set alle router fra starten af, de har det samme password og brugernavn. De fleste de hedder admin som brugernavn og password som password. Men der er også nogen, der bare hedder admin og ikke har noget password. Det er tilfældigvis min, der har det. Så prøv det lidt frem med admin user eller sådan nogle meget nemme ting. Så vi klikker enter for at logge ind. Og så her klikker vi på avanceret opsætning og LAN server. Hvis I allerede har lavet den, og så siger vi nyt punkt, servernavn. Det kan du kalde lige hvad du vil, bare du kan kende det. Jeg vil kalde min MC server. Ja, den skal stå på ja. Og så skriver du 25565, for det er Minecraft-porten. Til port 25565. Og så protokol, det er TCP. Det er i hvert fald det, jeg kører på. Jeg ved ikke, om man kan køre på det andet. Men her skal du også skrive 25565. Og her, der kigger du herinde på din IPv4-adresse. Min er 192.168.1.13. Så skriver vi det 192.168.1.13. Og den kan rent faktisk godt ændre sig, når du starter din computer op.
Så du skal lige tjekke den, før du starter din server op, fordi hvis den siger, at can't bind support, så burde du lige tjekke det ved at gå ind under CMD, og så ændre det herinde, hvis det har ændret sig. Siger du advent, og så vil du gerne sige OK for at bekræfte, hvis din gør det. Og så er den jo rent faktisk op at køre. Så det vi gør nu, vi kan lukke det der vindue, går vi ind under Bucket Test Server, og så går vi ind under Server Properties, og så skriver vi også vores IPv4 adresse herinde, 1.13. Og så alt efter, hvis du har dine venner, for eksempel hvis de er cracket til at kunne joine, det vil jeg ikke, fordi dem kan man ikke bande, eller jeg kan ikke finde ud af at bande via IP, jeg ved ikke om man kan. Og animals, dyr og monstre, om man vil have det på. Det vil jeg så gerne lige i den her server. Om man må flyve, det må man ikke i min server, for det får den til at lagge. Jo flere der flyver, jo mere lagger den. Level seed, PvP, ja, true. Siger vi gem, det kan du selv sidde og fikse lidt i. Og det smarte ved Bucket er, at den har en mappe, der hedder plugins, som du kan lægge plugins på. Det vil jeg vise dig i en anden video, ikke i den her. Så nu har vi rent faktisk lavet en Bucket server, som er port forwardet, så alle i hele verden kan joine denne server. Så den måde vi finder det IP på, vi gerne vil. Vi går ind på ipchicken.com. Mit er censureret lige nu, fordi jeg ikke vil have, at I skal joine min server. Det er en privat server. Men så går vi ind under Minecraft, eller ikke ind under, vi åbner Minecraft. Jeg skal også lige huske at gemme det her. Hovsa 112.168. Gem. Okay. Og så gør vi det, at vi starter vores server med at dobbeltklikke. Og så burde der helst ikke være nogen done. Der er ikke nogen fejl. Det kan ske, hvis du lige har sat nogle nye plugins på, eller noget. Der kan altid ske fejl. Og du kan bare spørge mig om fejl, fordi jeg kender meget til fejl, også med permissions og sådan noget. Men jeg kan ikke hjælpe med alle fejl, så det må I leve med. Jeg vil hjælpe med det, jeg kan. Vi går ind under multiplayer, og så skriver vi det IP, vi fik inden fra ipchicken, og det er det, alle dine venner vil joine på. Så joiner vi serveren, og voilà, vi er inde. Alle kan joine denne server. Lige nu kan det godt være, at den lagger lidt, men det er på grund af, at den recorder, samtidig med at jeg har nettet åben, samtidig med at jeg har en server åben, som kører på min egen computer, og Minecraft åben. Så den er pænt overbelastet på en måde, hvis man kan sige det sådan. Som I kan se, så er det en helt ny map, fordi du kan også sætte din egen map på, hvis du har haft en anden slags server eller noget. Den lægger pænt meget lige nu. Men det skal den nok stoppe med at gøre, hvis jeg lukker for recording eller noget andet. Lige om lidt burde blokken C for eksempel. Jeg tror bare, der var et eller andet galt deroppe. Så den er helt fint. Der er ikke noget galt med den her server. Det er bare, altså hvis folk på din server siger, den lægger lidt, så tag lige at restart serveren, eller luk nogle programmer i baggrunden, sådan nogen du ikke bruger. Så og sådan set det. Det er ikke så svært at gøre. I næste video vil jeg vise dig, hvordan man sætter permissions på en server. Det er der rigtig mange, der har problemer med. Og første gang, der brugte jeg rent faktisk også 2 timer på at sætte det på. Så det er svært at sætte på første gang. Men nu kan jeg det udenad, og det er ret nemt for mig nu. Og hvis I har problemer med det, så kan I bare kontakte mig. Det vil jeg selvfølgelig vise i videoprofilen, min Skype og e-mail. Så farvel.